Men udover det, så har vi også lidt en nøgen overraskelse i den her afdeling af Godmorgen Danmark. Fordi programmet Blachman, det havde jo altså premiere på DR2 i den forgangne uge. Programmet går stille og ret ud på, at Blachman han sidder sammen med en anden mandlig gæst. Den her uge var det forfatteren Jan Sonnergaard. Og så kommer der en kvinde ind, tager en badekåbe af, og så er hun helt nøgen. Og så sidder de og kommenterer kvindekroppen. Det her program, det har fået sind i kå på Facebook, i medierne. Folk går amok. Lad os lige se et klip fra programmet, der altså hedder Blachman. Nu er der ikke noget hår på her. Jamen, den hedder vel det samme, den kone. Men det er jo faktisk altså, noget... Det er ikke en dusk, så vel? Eller, nej, det gør det ikke. Må det hedde en fjams, så? Nej, det gør det heller ikke. Det er også hår. Ja. Men det er faktisk meget svært, synes jeg. At tale med en kvinde. Og, altså, i hendes vagina, så er man jo en læge. Og skide... Det som jeg jo var jo en overgang sådan rockersprog med de her slappe skeder. Det er godt. Så kan vi sige god formiddag og velkommen til Stephanie Surryk og Johan Ørting. Bliver I forarvet, når I ser det her program med Blachman? Johan? Nej, ikke forarvet. Nej. Altså det gode ved det program er jo, at det tager den her seksualitet op igen, som har været lidt væk. Og hele det her tema omkring vores fremmedgjorthed i forhold til køn og nøgenhed. Hvad med dig, Stephanie? Der er en nøgen kvinde, der kommer ind og klæder sig af foran to mænd. Jamen, jeg havde også regnet med, at jeg ville blive forarvet. Og så satte jeg mig ned og så det på nettet, og så begyndte jeg faktisk at spole, fordi jeg synes, det blev utroligt kedeligt. Hvis der er én ting, der kan forarve mig ved programmet, så er det ikke nøgenheden og at to mænd sidder og kigger på en kvinde, fordi alle er gået frivilligt ind i det der. Det er måske grundpræmissen, altså Blachmans svada om, at vi lever i et pikløst samfund, og det er enormt synd for mændene. Der tænker jeg, at slå op i hvilken som helst statistik, og så vil du kunne se, at vi stadigvæk lever i det, som man i 70'erne nok ville kalde for et meget pikket samfund, hvor at med, altså pengene og magten og indflydelsen, det er stadig mændene, der sidder på de poster. Så jeg tror måske, måske er det snart Blachman, der er lidt pikløs end samfundet. Ham vender vi tilbage til. Allerførst, så skal I lige holde fast, fordi Dansk Kvindesamfund, de har kritiseret programmet. Det er der mange andre, der også har gjort, men Dansk Kvindesamfund, de siger, at det er potentielt der med til at reproducere nogle mediefremstillinger af kvinder, som er meget seksualiserende, og som fremstiller dem på en eller anden måde som sådan passive objekter for andres seksuelle tilfredsstillelse. Stephanie, kan du ikke forstå, at der er nogen, der har været ude og måske har været en lille smule provokeret af det her program? Jo, det kan jeg godt forstå. Altså, fordi det her det har været sådan en retorik siden 70'erne, og det er fuldstændig forfærdeligt, hvis en kvinde på nogen måde skulle komme til at virke, som om det er hende, der bliver gjort til et objekt. Jeg synes bare, når man ser det her program, at man har en fornemmelse af, at det er Blachman og Jan Sonnergaard, det går ud over. Det er dem, der er afklædt. Det er dem, man griner af. Det er dem, man har en lille smule ondt af. Det er sgu ikke de kvinder, der med rank ryg træder ind i studiet og smider tøjet. Du synes heller ikke, det er nedværdigende for kvinder, det her, Johan? Nej, men det kunne have været sjovt, hvis Blachman og Jan Sonnergaard også var nøgne. Ja, altså. Nå, men det ville være sjovt. Ja. Der ville ske noget andet, ikke? I programmet. Det ville være, så ville de være ligeværdige. Og så også fordi vi fornemmer jo alle sammen, at mændene er jo meget hæmmet. At de sidder med hovedet, altså deres... Altså, de er meget sådan op i hovedet, i stedet for i kroppen. Det kunne være spændende, hvis de turer og afslører sin egen hemmelighed i deres krop. Og det kan jo også godt være, at Blachman på et tidspunkt selv bliver nøgen i udsendelsen. Det tror jeg. Det må man da måske gå ud fra. Det kunne man forestille sig i hvert fald. Og håbe på. Der er noget til at ske et eller andet. Ja. I men så viser han nok ikke dilleren. Ej, mon dog. Men vi bringer det her noget, Stephanie, til sådan kønsdebatten, synes du? Ja, det synes jeg. Altså, det bibringer noget til en kønsdebat. Den er måske blevet så skinger, at der ikke rigtig er nogen, der kan høre længere, hvad folk siger, fordi alle er løbet efter Blachman og skælder ham ud. Der er sådan gået sådan lidt Jørgen Leth i den nu, ikke? Ja. Med ligestillingsdebat, som måske er lidt lille smule noget andet, synes jeg også, det bibringer noget til, fordi i hvert fald for mit vedkommende har det betydet, at jeg har måttet sætte mig ned og tænke over, jamen, er det rigtigt, hvad Blachman siger? For nu at citere ham... Blachman er en moderne mand, og derfor mere kvinde, end nogen kvinde nogensinde har haft ambition om at være. Hvis man prøver at forstå, hvad det er, han mener, hvis han mener noget, så er det jo altså A, en lille smule forvrøvlet, B, ikke min oplevelse, at du og Blachman og alle jeres kønsfæller er nogle stakkels undertrykte typer. Men vulgariserer det kønsdebatten, synes du, Johan, at vi på den måde skal sidde og diskutere mænd og kvinder, og så skal man se jo absolut noget med kroppen og nøgenhed? Jeg synes, det er dejligt, at vi får set lidt nøgenhed og lidt krop, ikke også? Det er skønt nok. Og det er jo spændende, det der med, at vi ikke har et navn til for eksempel kvindens kønsdel. Det er også det, at debatten har gået på efterfølgende, ikke? Vi er jo fremmedgjort omkring vores eget køn, også kvinder, og det er jo godt, det bliver taget op, ikke? Ja, hvad skal vi kalde dem? Fisser eller kusser eller mis eller den, som de fleste af os kalder den. Så kan vi jo ikke snakke om sex, når vi ikke engang har et ord for den. Altså for den kvindelige kønsdel, hvor manden har alligevel sit pikord, som falder godt i alles mund.
Så der mangler ligesom et ord på en eller anden måde. Ja, vi mangler. Altså, vi mangler et ord for kvindens kønsorgan. Vi er stadig fremmedgjort over for kvindens kønsorgan, ikke? Ja. Og det siger han jo også, ja. Blachmann, at han famler i mørke. Han ved simpelthen ikke, hvad han skal gøre ved den. Og det ved kvinder heller ikke selv, og det ved mange mænd heller ikke. Jo, måske klitoris kan ved vi godt, hvad vi skal gøre ved, men den indre del, altså skeden, det ved vi jo ikke. Og det synes jeg, det er godt, at vi fortalte lidt om det. Ja. Du har jo kulturen på News, Stephanie. Sådan bredt set kulturmæssigt fungerer programmet så? Nej, det synes jeg desværre ikke. Altså for det første, så tror jeg nok missionen at sætte køn og den moderne mand til debat. Og det faldet til jorden, synes jeg, i ren forargelse. Derudover så synes jeg regulært, det er kedeligt fjernsyn, og det havde jeg virkelig ikke regnet med. Altså, jeg havde glædet mig til at se det, og måske glædet mig til at blive forarvet, men at man ender med at spole og tænke, Jesus Christ, der er 6 afsnit. Hvad har de tænkt sig at gøre? Jeg håber, Blachmann smider tøjet på et tidspunkt, så der sker noget andet end den der ordstrøm. Yeah. Og så fungerer det heller ikke, fordi det er Blachmann, der er vært, og han hører simpelthen ikke efter, hvad hans gæster siger. Altså, han taler bare. Vi kunne godt tænke os at se, det her det er jo et program, hvor to mænd sidder og kigger på en kvindekrop. Hvad vil der ske, hvis to kvinder skal se på en mandekrop? Så lige nu, der kan vi sige, god formiddag, velkommen til Andy Strip, der kommer ind her. Ligesom i programmet, jamen så har han en badekåb på, den vil han tage af. Så er han splitterragende nøgen. Og så skal I to bare fortælle mig, hvad I tænker, når I kigger på Andy lige nu her. Altså, jeg... Han er nydelig, ikke? Jo. Altså, jeg synes jo, alle mandekrop... Jeg har aldrig set en grim mandekrop. Og jeg synes, det er dejligt, at vi kan hylde mandekroppen. Mandekroppen mangler i den grad at blive hyldet. Nu er det kvinden, der sådan er blevet hyldet i århundrede. Det er mænd længes også, og det er også det, Blachmann siger med, at han er kvinde. Altså, han føler sig feminin. Ja, det er mandens tur til også at være objekt, til også at blive hyldet. Og, altså, prøv at tænke, hvad den krop har gjort. Den har jo stort set lavet alt i den her verden. Det er jo mændene, der har lavet det her bord, der har lavet hovedbanegården derude, der har lavet den der, og der har lavet den krop, der har lavet de små hjerter på Facebook. Det er jo den krop, der har lavet stort set alt i den her verden. Men jeg synes også, det er enormt interessant, at vi er blevet vant til, at kvindekroppen ligesom er det æstetiske og det smukke, og mandekroppen måske ikke er lige så æstetisk. Ja. Og selv mænd mener jo, at en, hvad var det, du kaldte det før, en slappert? Har jeg lært et nyt ord i dag? At en slappert ikke er særlig smuk, men altså, du er da flot. Wow, siger jeg bare. Det er dejlig morgen, det her. Jeg tror, mænd vil gerne anerkendes meget mere for deres kønsorgan, altså pikken. Altså, det er på tide nu, at vi også, hylder mandens pik, fordi han elsker den selv så meget, ikke? Og han længes faktisk efter, at kvinden også anerkender, hvor smukt den er. Slap som stiv. Ikke? Og også selve konsistensen af den er jo lidt ligesom sådan en hestemule. Den har jo samme hud som en hestemule, ikke? Altså så blød og venlig. Ikke? Og jeg tror, mange kvinder i dag får for lidt af den. Mm. Og der kan man så sige, at hvor Blachmann siger, at der er for lidt pik i samfundet lige nu. Og det er der nok mange kvinder alligevel tænker, at de får for lidt. Jeg synes, det her er enormt interessant, ikke? Fordi da Blachmann ser, at nøgen kvinde, går han næsten i panik og begynder at tale om, hvor bange han er. Ikke? Ja. Og Joran, hun står her og holder altså nærmest en skåltale til Andys pik. Ja. Smukke kroppe, og vi er glade og smilende. Er det ikke på nogen måde mærkeligt at stå i sådan en situation, så intim en situation, Andy har taget tøjet af foran jer? Nej, faktisk ikke. Nej, det er meget trygt. Nej, det er meget dejligt, ikke? Og vi kan smile og knuse. Du skulle næsten have stået lidt tættere på, kan jeg høre, for de to kvinder her. De... Ja. Jamen, vi ser det. Det kan være. Det er jo kunstværk. Altså, du er jo virkelig flot. Altså, det er mænd jo generelt. Altså, og det er ligesom, at vi sådan, at du skal gøre det, og det er ikke godt nok. Og vi har måske også været alt for selvoptaget. Ikke? Sig til mig, at jeg ikke er tyk, eller sig noget kønt. Ikke? Ej, hvor er det? Hvor må det altså være dejligt snart for mænd at få det den anden vej igen, få det tilbage. Det er alle de kønneord, I har sagt. Men du er jo også sådan en mand, som kan give andre mænd mindreværdskomplekser, tror jeg. Altså, det vil lidt svare til at have sådan en meget slank blondine med smukke, smukke bryster ind i studiet, ikke? Fordi du er jo nærmest perfekt, og nu ved jeg ikke, hvor meget man kan se, men du er sådan meget groomed, ikke? Hvad betyder det? Jamen, det er sådan velklaret, ikke? Man har lavet lidt manscaping dernede. Nå, altså, hvis nu at kunne man have slæbt en midaldrende mand med måne og vom ind i det her studie? Det synes jeg. Jeg synes, alle kroppe er et kunstværk i sig selv. Altså, det kunne lige så godt være en mand med vom og måne. Det ville jeg også synes var smukt. Det er jo livet i kroppen, ikke? Og det er jo... Altså, bare det, du står der så sårbart, altså, det i sig selv er...
af sådan en gave. Jamen, det har simpelthen været sådan et fantastisk eksperiment. Det kan jo være, at man laver et omvendt Blachman-program. Stephanie Surryk og Jørgen Ørting, og ikke mindst også Andy Strip. Tusind tak, fordi I kom og lavede det her lille eksperiment for os. Det var en fornøjelse at fortsætte god søndag. Men kun de gode jo. Tak. Selv tak.